det er nærmest en farve, men det er bare sådan den med kortest bølgelængde. Meil 게임만 하는 것 같은데 어려운 질문에도 학생들이 쉽게 답할 수 있는 건 게임의 힘이다. 이 수업에서는 중세시대 덴마크의 염색이 발전한 시기를 다룬다. 염색이라는 역사적 사실과 연결시켜 색의 원리를 설명하고 수업에 게임의 단서까지 숨겨놨으니 교사의 설명이 머리에 쏙쏙 들어오지 않을 수 없다. Hvad kalder vi de tre farver? Et, jeg kan se sådan lidt meget tydeligt, og fordi et hvid gerne skulle være alle farver. Ja. Justoskovs 수업은 많이 놀수록 더 많이 배우는 독특한 방식으로 이루어져 있다. 학생들은 수업과 게임을 넘나들면서 자기도 모르게 하루 종일 열심히 공부하고 있는 것이다. Den modstand vi måske har kunne mærke var, at folk ikke helt troede på, at vi kunne det samme, som resten af skolen kunne, for det virkede som om de bare legede. Og det, som vi så er nødt til at overbevise om, det er, at styrken i det at lege, det leder til et meget stærkt arbejde og rigtig meget arbejde op i hovedet hos de elever, der gør det, og derfor måske faktisk også ender med at give et større udbytte, end hvis man modtager undervisning helt traditionelt, siddende ned på sin stol i klasseværelset med en lærer, der snakker. 이 독특한 수업 방식으로 유럽 전체에까지 알려진 유스터스코프 애프터스쿨. 이제는 캠프나 워크숍을 개최할 때마다 롤플레이 게임 교육을 경험하기 위해 많은 사람들이 유럽 각지에서 찾아오고 있다. 유스터스코브 학생들은 다가오는 부활절 행사 중 하나인 모의 전쟁 게임에 참가하게 됐다. 여러 지역에서 많은 팀들이 참가하는 행사로 거기서 유스터스코브의 학생들은 중세 프랑스 군대와 바이킹군의 전쟁 시뮬레이션을 맡았다. 행사에 참가하는 아이들은 수업을 따라가는 틈틈이 행사 준비까지 열심히 하고 있다. Vi er delt op på de her tre, fire grupper, hvor man kan vælge at lave håndværk eller syning eller sådan noget. Og det er, ja, så vi lærer herinde at sy, og så kan vi, ja, det her vi lærer det. 필요가 발명을 낳는다더니 아이들은 배운 적이 없는 재봉질이며 옷 가봉까지 못하는 게 없다. 모든 척척 만들어내는 학생들의 놀라운 자발성과 창의력은 바로 여기 유스터스코브의 공작실에서 가장 잘 볼 수 있다. 중세의 무기라면 책에 나오는 그림이나 영화 속에서 본 게 전부일 텐데 도대체 어디서 배웠는지 도면 설계부터 디자인까지 문제없이 해낸다. 정규 수업도 아니고 교사가 도와주는 것도 아닌데 무기의 형태는 물론 심지어 재료까지 스스로 구해온다. 만드는 수준도 단순한 장난감 제작과는 차원이 다르다. 이 학생은 중세 기사의 무릎 보호대를 만들고 있는데 평범해 보이는 이 못질 하나에도 온갖 아이디어가 담겨져 있다. 제가 selvfølgelig fået nogle ideer forskellige steder fra, men i sidste ende er det mig, der er kommet med sidste ting. Så grunden til, at jeg valgte at lave det sådan her, det er et, fordi jeg godt kan lide designet. Men jeg vil også gerne have, at når jeg går med det, så kommer det til at larme. Fordi jeg kommer til at have rigtig meget på. Så det er mest for lydeffektens skyld, at man gør, hvis man kommer løbende hen mod en person eller i den stil. Og så også for det udsyn af, at der kommer til at ligne der meget, men egentlig ikke er så meget, så det bliver let at have på. 이곳에서 게임은 가장 강력한 동기유발이 된다. Jeg elsker det. Jeg synes, det er så fantastisk. Altså, jeg har gået halvandet år nu. Og den måde, vi arbejder på her, det gør, at man får lyst til at stå om morgenen. Man vil faktisk gerne. Der er et sammenhold, og man sidder ikke bare hver dag, der sidder man ikke bare i en klasse og lukker sammen. Og man kommer ud, og man får meget tættere forhold med lærerne, hvilket gør, at man har en større respekt for dem. Og det gør, at man lytter mere til dem, i stedet for nogle gange i skolen, der sidder sådan lidt. Det er muligheden for at leve sig ind i en anden verden. At det ikke bare er hverdagen, men at man faktisk kommer til at opleve noget andet end bare det sidste hverdag. Man kan være lige, hvad man vil. Grundlaget for en efterskole skal faktisk være en værdi. Noget, man sætter som en værdi, noget, man synes er vigtigt. Og værdien for den her efterskole er meget indlejet i ordet leg.
det er at lege. Og for mig er filosofien, at man som menneske, er det en værdi, at man lærer at lege hele livet på det niveau, man nu er på. Leg er ikke kun noget for børn. Voksne kan også lege og gør det også. Eustace Cobb는 아이들이 좋아하는 것을 교육과 접목시켰을 때 어떤 효과를 얻게 되는지 보여준다. 게임을 좋아하는 유스터스 코브의 학생들은 롤플레이 게임 교육을 통해 살아있는 지식을 배우며 건강한 어른으로 성장하고 있다.